Reklamer Ja Tak er nu taget ind på Christiansborg for at dække første behandling af beslutningsforslaget om at indføre et Reklamer Ja Tak-skilt. Og forslaget er stillet af Bente Dahl fra Radikale Venstre sammen med Enhedslisten og SF. Og vi vil også lige se, hvordan Bente Dahl forbereder sig på sit ordførerskab i den her sammenhæng. Hvad håber du på at få ud af processen dernede? Altså først og fremmest, så glæder jeg mig til at sætte den problemstilling til debat, som jeg synes, der er i, at vi har alt for meget papir, reklamepapir liggende og rode og flyde rundt omkring i det offentlige rum. Kommer du i en opgang i hvilken som helst by, så vil du se de halve postkasserne fyldte med reklamer, som vælter ud over det hele. Og det, synes jeg, er et problem, vi er nødt til at diskutere, og jeg glæder mig rigtig meget til at tage debatten i salen, hvor vi så kan høre, hvordan de andre partier stiller sig til det her problem. Så er vi endelig kommet ind i Folketingssalen. Vi venter spændt på, at mødet skal gå i gang. B21 er første punkt på dagsordenen, så vi skal nok ikke vente længe, før vi kommer til at høre om reklamer. Ja, tak. Bente, nu er første behandling overstået nede i Folketingssalen. Er du tilfreds med udfaldet af den? Nej, det er jeg ikke helt tilfreds med. Jeg er tilfreds med debatten, jeg er tilfreds med, at vi har fået sat en dagsorden her i dag, som gør, at der er rigtig mange mennesker, der har taget stilling til, om vi skal have alle de her reklamer smidt ind af vores postkasser eller ej. Det er jeg tilfreds med. Tiden er helt tydeligt ikke moden nu, men tiden bliver moden. Det er jeg helt overbevist om, for vi står med et samfundsproblem, som flere og flere og flere bliver irriteret over og tager stilling til, og der er Facebook-grupper, og der er mennesker, der ytrer sig om, at de ikke vil have de her tilstande, som vi har. Så tiden bliver moden. Jeg er sikker på, inden for ganske kort tid, en overkommelig tidsperiode, der vil VKO ændre holdning. Det er de nødt til, fordi de kan ikke bare se på alt det papir, der ligger og flyder rundt omkring i byerne. Jeg er stolt af, at Reklamer Ja Tak er kommet på dagsordenen i Folketinget. Men i dag har vi også lært, at der stadig er stor modstand fra visse politiske partier, VKO. Det vi kan gøre nu, som græsrodsbevægelse og jer derude, det er at sprede ordet til så mange, som vi kender, så vi kan få en stor skare mennesker bygget op, der kan lægge pres på VKO og støtte oppositionspartierne i at få det her forslag gennemtrumpet. Og i virkeligheden skal vi nok også sprede budskabet til borgerlige vælgere, fordi det her, det er ikke en partipolitisk sag. Det her, det er en sag, der burde favne alle partier, nemlig at gøre noget godt for forbrugerne og noget godt for miljøet. Så jeg håber, I vil sprede budskabet, og vi fortsætter i hvert fald den her indsats, indtil at forslaget er kommet igennem. Jeg vil gerne lige slutte af med at give en stor tak til Bente Dahl, Bjørn Olsen Dyr og Per Clausen for deres indsats i forhold til at stille det her forslag. Det er et rigtig godt stykke arbejde, de har lagt i det. Og det er dejligt, at der findes politikere på Christiansborg, der lytter til græsrødderne ude i landskabet og tager de gode idéer til sig. Tak skal I have.